Vi mennesker slår mellem 10 og 20 prutter om dagen. Men hvad er en prut egentlig? Helt enkelt så består en prut af luft. Når vi fordøjer mad, så bliver der dannet en del luftholdige gasser. Og det er de gasser, der sammen med den luft, vi sluger helt naturligt, er med til at skabe luften, der bliver til en prut. Langt de fleste gasser, der skabes i vores tarme, lugter ikke. For eksempel lugter hverken brint eller metan. Men gasserne fra nedbrydningen af proteiner med svovlholdige aminosyre stinker helt vildt. Gasser som metantiol og dimetylsulfid, som eksempelvis kommer af at spise bønner, hvidløg eller æg, giver nemlig den her lækre duft af rødden kål. Lyden fra prutten kommer, i det prutten presses ud mod den snævre analåbning. Det får vævet i analkanalen til at bevæge sig, hvilket skaber svingninger i luften, som så laver lyden. Altså fungerer en prut lidt ligesom en lydbølge. Pruttens hastighed fra tarmene op til analåbningen er også med til at bestemme, hvor larmende en prut er. Så en hurtig prut med et kraftigt tryk vil altså larme mest. Så det er en prut skåret ud i pap. Kunne du lide den her video? Så kom der lige med et like. Og hvis du vil se mere, så husk at klikke abonner.